næsten også skrevet i stjernerne, at FC Helsingør de vil indkassere mod Sønderjyske her i anden halvleg. Både Hillerød for hold, der lukker flest muligt efter pausen, men de kan også score selv! Helsingør! Vi får en ny målfest mellem de her to Nordic mandskaber. Og en nyfundet tro igen. Vi er nok 7 minutter ind i anden halvleg. Og alligevel den tredje scoring efter pausen, det er Rasmus Dupont Lindén, der gør det til 2-3 for FC Helsingør. Så er det godt, at de lukker mange mål ind, men nu har de også scoret 2 efter pausen. Sætter sig simpelthen meget igen. En mulighed for en afslutning, og den går med sanden også i kassen. Det bliver bare ved og ved og ved. Her i Helsingør. Og Rasmus Dupont bliver dobbelt målscorer for første gang i sin Nordic Liga-karriere. Så finder han guld, trammer det frem på stribe. Og det er rigtig suverænt sparket ind. Det er tørt åben. Der snyder Nikolaj Flø. Rigtigt for Helsingør. 2 mand har sigtet efter ind i boksen. En af dem ligger der. Indskiftet Lindén, som skal afslutte. Og det gør han også, og så er der reduceret. Indskiftet Rasmus Lindén, han følger på mange minutter på banen, og så bliver der i hvert fald pyntet lidt for resultatet. Og det var ikke specielt kønt eller noget, men han får i hvert fald muligheden i 2 omgange. Og så får han altså vendt sig rundt til sidst, så han kommer ind til afslutningen, og den der, men den skal selvfølgelig også komme til mål. 1-3. Og det er ikke fordi, vi har særlig mange chancer til det, men skarpt det at få til. Det er slut.
Rasmus Lindén. Det er nogle angriber, der også udpasserer Kickenborg ganske sikkert. Så han ikke en advarsel til 6 nummer 17, Emil Kjær. God vending af Rasmus Dupont. Afslutningsmulighed Oliver. Monday Team. Drejer den ind imod Rasmus Dupont. Kommer på den, angriberen. Afslutning for Rasmus Dupont. Han tager stolpen. Skal bruge noget nær det, som Fredericia præsterede mod dem. Den 28. oktober. Lindén får sendt en afslutning af sted mod Vaporakis. Vild statistik for et oprykkerhold. Nummer 3, Frederik Jensen, og nummer 22. Lindén tager den med ind i banen, trykker af, bliver blokeret. Det er godt træk af Rasmus Lindén. Men nok fart i støvlerne på Iqbal til, at han ikke bliver sat af indskifteren. Den får han ellers drejet ind. Dupont kan løbe ind i denne her, tvinge sig ind i forhold til direkte modstander, også med et frist forsøg fra Thomas Mikkelsen. Og frisbak til Lindén.